Velkommen til Sprogcenter Vejle. Her er et klasselokale. Her skal vi lære dansk. Jeg hedder Elise. Jeg er jeres lærer på Sprogcenter Vejle. Jeres hjemmearbejde til den første time er at lave en præsentation af jer selv på dansk. Jeg vil have jer til at lære og introducere jer selv. Lyt rigtig godt til det følgende eksempel og lav jeres eget ved at bruge dokumentet, som er vedhæftet jeres e-mail. Dansk er svært og sjovt at udtale, så træn det rigtig godt. Her kommer mit eksempel. Du skal selvfølgelig indsætte dit navn, by og land. Hej, jeg hedder Elise. Jeg kommer fra Vejle i Danmark. Jeg taler dansk, engelsk, islandsk, fransk og lidt tysk. Glæder mig til at møde jer. Vi ses på Sprogcenter Vejle den 14. august. Hej hej.